Den afløser Samsung Galaxy S. Den hedder Samsung Galaxy S2 og er Samsungs nyeste topmodel på Android. Den har verdens fedeste mobilskærm og ikke mindst dual-core-processor. I det her indslag ser vi på 5 ting, der er nyt i Samsungs version af Android 2.3. Samsung introducerer med Galaxy S2 en ny måde at scrolle i forsideskærmene på. Nu kan du holde fingeren på prikkerne og slide dig frem til den ønskede skærm. Det er dog stadig muligt at bytte om på rækkefølgen af skærmene ved at holde på dem og trække skærmen til den ønskede position. I selve hovedmenuen går disse funktioner igen. Hold på prikkerne for at scrolle gennem menuens skærme, og også her er det muligt at lave pins to zoom og bytte om på ens menuskærme. Samsung har redesignet widget-delen, der kommer frem, når man holder en finger på skærmen et øjeblik. Alle de tilgængelige widgets præsenteres nu i bunden, hvorfra man kan vælge den ønskede ved at trække den ind på skærmen eller blot klikke på den. Og som en grafisk fancy detalje, så vipper ikonerne, når der slides hurtigt igennem dem. Hvis et ikon eller widget skal flyttes fra en skærm til en anden, kan det nu også ske ved at bevæge telefonen fra side til side. Og så er det blot at vippe forsigtigt, indtil man er på den ønskede skærm, og derefter slippe ikonet. Helt nyt er det også, at widgets nu kan tilpasses i størrelse på forsideskærmen, så de enten kan fylde mere eller mindre. Det kræver dog, at den enkelte widget understøtter muligheden, men Galaxy S2 kommer fra starten med en række standard widgets, hvor dette er gjort muligt. Ligeledes kan man nu se et preview af, hvordan en widget ser ud, inden den indsættes på skærmen. Her er det den medfølgende kalender-widget, som kommer i 3 forskellige udgaver. Også her kræver det, at den enkelte widget er programmeret til at understøtte featuren. Som en lille bonusfeature kan vi fortælle, at der nu i galleriet kan zoomes på billeder på en alternativ måde. Hold 2 fingre på skærmen og vip telefonen, hvorefter der zoomes ind og ud. Det er dog stadig muligt at bruge pins to zoom til at zoome med. Og skærmen på Galaxy S2 er nu så stor, at mailprogrammet kan vise både maillisten og mailindholdet i det samme billede, sådan som det kendes fra tabletcomputere.